Hej og velkommen til min YouTube. I dag vil jeg spille noget Bike Race. Jeg vil vise jer hvor god jeg er til det. Jeg går lige ind på Bike Race på min mobil. Ja, det kommer faktisk på holde dagen, men det er Magnus. Jeg spiller lige den her bane her. Ja, når vi er i gang med launch, ikke? Så faktisk kun mig. Jo, jeg vil faktisk gerne. Du er. Godt, jeg skulle vise jer noget. Her. Nej, det er sådan, de kan næsten ikke se det. Kan I se noget? Ja, nu kan I. I verdenerne. Super sødt. For helvede. Disse den der, og så videre til Dunes, der står der 24 stjerner, og Hills, 24. Okay. Jeg gider ikke til det. Så videre. Og så en beach. Der står der 24. Savannah. Og så disse to, der står der 24. Og Arctic 2. Og i Gunners 2, der står der 23. Og i Hills 2, der står der 24. Og i Holiday, der er der 48. Så det var lige det, jeg havde at tilføje fra. Jeg finder snart ud af, hvordan man gør det med sin mobil, så der I ser skærmen. Det er fordi, det har jeg ikke lige fundet ud af endnu. Så vi ses så længe.